Velkommen til CK Bilcenter. CK Kvalitetsgaranti betyder, du altid får en bil, som er gennemtestet og serviceret. Før vi leverer din købte bil, får den en omfattende leveringsservice. Vi skifter olie og oliefilter. Vi kontrollerer frost og bremsevæske og skifter, hvis nødvendigt. Vi kontrollerer lys og lygter. Derudover tjekker vi tændrør, laver komplet bremsetjek og smører bremserne. Vi tjekker udstødningssystemet, støddæmpere, styretøjet, aircondition og alle de øvrige elektriske dele. Tandremmen efterses, og vi skifter naturligvis alle dele, som er slidte eller defekte. Og som en ekstra sikkerhed, ud over købelovens bestemmelser, giver vi 3 måneders garanti på både reservedele og arbejdsløn. Så med CK Kvalitetsgaranti er du sikker på at få en bil i topklasse. Kig ind på Klostermosevej 103 i Helsingør, eller kontakt os på 70 20 30 73. Velkommen til CK Bilcenter.